18. december. Claudias klikkende strikkepinde stikker i mine ører. Den ene pind stryger mod den anden. Gåsehud prikker mod min hud. Lykken løftes med over. Mine tænder bider sammen. Pindene støder sammen i et nyt klik. En rastløs energi strømmer rundt i mine blodårer. Jeg går en tur. Claudia. Jeg tæller. Claudias tunge hænger halvt ud af hendes mund. Hendes fingre er stive, mens hele hendes håndled vikler rundt om strikketøjet. Døren smækker bag mig. Forhåbentlig med samme ulidelige intensitet som de klikkende strikkepinde. Med raske skridt bevæger jeg mig ned ad vejen. Gadelygterne lyser den hvide sti op. Mine støvler synker ned i snitæppet. Den knasende lyd giver mig kuldegysninger. Tandhjulene i mit hoved lirker og drejer med samme volumen som knasende sne og klikkende strikkepinde. Jeg drejer af fra vejen og ned mod havet. Lyset absorberes i himlen. Det sorte tomrum bliver mørkere. Jeg sætter mig på en kold sten foran det brusende hav. Den rislende vind af hvid støj i mine ører. Baggrundsmusik til de knagende tanker, der rumsterer inde i mig. Havet drukner uroen. De klare toner bryder igennem og beroliger tankerne. Jeg hører mig selv tænke i stedet for at mærke det. Mit bryst bevæger sig til rytmen af det skvulpende hav. Polarnatten opsluger mit syn, men alligevel sanser jeg havets vejrtrækning i bølgernes møde med land. En indånding til bølgen, der rammer kysten. En udånding til havet, der trækker sig tilbage. Lyden skaber billederne foran mig. Det eneste mit øje skimter er det bitte isbjerg. Den hvide snetop flyder rundt i det sorte hav alene. Langsomt smelter den og bliver en del af nattens skygge. Snart vil der intet være tilbage. Intet til at reflektere lyset. Alt vil overgive sig til den mørke tomhed. Frygten for, at isbjerget forsvinder, får mit hjerte til at galopere. Jeg stopper mig selv fra at kaste mig ud i vandet og række min hånd til det lille bjerg for at hive det i land. Det må ikke drive væk. Ensomhed slår pusten ud af mig. Det sorte tomrum omslutter mig. Havet og himlen forenes i polarnatten. Jeg søger stjernerne i luften, men de er ikke til at se. Min hånd finder en flugtvej. En måde at redde mig selv fra mørket og ensomheden. Telefonen bipper i mit øre som et lydsignal. Et pejlemærke, der leder mig væk fra vanviddet. Et fyrtårn, jeg kan styre mod. Tonen forsvinder, da opkaldet går igennem, og i stedet lytter jeg til Jacobs vejrtrækning. En raslende brummen. Helt unik og gennemtrængende. Hver en celle, hver en nerve i mig åbner sig. Min krop reagerer på ham med det samme. Isbjerget lyser op foran mig, men det er ikke længere hvidt. En grøn flamme eksploderer på bjerget. Det grønne lys dækker jorden under mig. Jeg trækker mine ben op i sikkerhed fra den brændende sne. Min mund åbner sig for at skrige til Jacob, at han skal redde mig, men da jeg ser op mod himlen, mister jeg stemmen. En grøn bølge danser rundt. Bølgen holdes fast af strenge, som strækker sig opad. En høj mur af selvlysende grønne stråler, som levende bevæger sig rundt på det sorte lærred. En slange af grønne flammer, der snor sig fri fra stjernerne. Det majestætiske lys rækker ud efter mig. Det trænger ind i min sjæl. Jeg lyser grønt. Ikke den pengegriske og misundelige grønne farve. Ikke det julehadende, selvynkende og ensomme grønne væsen. Denne farve er lysende som livet. Den er farve til alt, hvad der gror. Den er helende og vis. Min krop fyldes med glæde over at være mig. Det grønne isbjerg reflekterer mit sind. Sammen flyder vi rundt i ensomheden. Mine forældre er væk. Jeg har ingen familie. Jeg er blot mig selv, men det grønne lys inde i mig minder mig om, at jeg er nok. Mit selskab er nok. Min lykke er nok. Håbet spredes i mig, fordi jeg er mit liv, og livet er mit. Tårer triller ned langs mine kinder. Dråberne fanger det grønne skær og lyser op i mine øjne. Et hulkende brøl slipper tyngden om mit bryst. Den vægt, som længe har trykket for mine lunger og holdt mig fra at trække vejret i min egen eksistens. Jeg græder med det grønne lys, der fylder mit hjerte. Det er det smukke og magiske øjeblik. En eventyrlig stund, som mest af alt minder om en drøm. Det er ikke min fantasi. Jeg sidder her på stenen og græder til nordlyset i polarnatten. Siger. Jacobs stemme opløser energien mellem mig og den elektriske stråling i atmosfæren. Jeg bryder opkaldet og propper telefonen tilbage i lommen. Mine vanter tørrer tårerne væk fra mine kinder. Mine fødder tramper gennem sneen. Lyset fra gadelygterne viser mig vej tilbage til hotellet. De grønne flammer er væk, forsvundet ud i polarnatten med lyden af mit navn. Ensomheden kryber op i mig igen. Langsomt fortæres den spirende lykke. Mit hjerte kan ikke stå alene længere.
Ikke når ekkoet fra Jacobs stemme runger i mit bryst, som en lyskejle, der blinker i det fjerne. Min gaffel stikker ned i det møre kød på tallerkenen. Den dybe og krydrede duft af gryderetten får min mund til at løbe i vand. Min mave hungrer efter det første rigtige måltid, siden jeg landede. Rensdyret er friskt. Tanken om at spise Rudolf er mere fordøjelig, når det smager så godt. Kødet er mere saftigt og delikat, end jeg forestillede mig. Jeg skjuler ikke min nydelse ved lydløs spisning. Hver en bid efterfølges af mumlen og stønnen. Den mørke sovs med svampe og rodfrugter svøber om kødet. Gulerødderne og rødbederne tilføjer en sød tone til en krydret ret. Nukas far, Inuk, taler langsomt. Stavelserne bliver trukket ud eller hakket over, som om dansk ikke passer ind i hans mund. Min smaskelyde gør det ikke nemmere at forstå hans ord. Vi er meget kede af at høre om din far. Han var en god mand. Alt for ung. Jeg nikker og smiler som en høflig dukke. Jeg har hørt det før. Far døde pludseligt og uventet. Det var meningsløst, og alle har samme holdning til det. Alligevel gik jeg alene med mit blødende hjerte ned ad stien ved det udsprungne kirsebærtræer til begravelsen. Vi har ikke set ham i... Inuk kigger på sin hustru. 15 år? Aviana nikker. Hendes ansigt er genkendeligt. Selvom jeg kun lige har mødt Nukas forældre, så fornemmer jeg, at jeg har kendt dem hele mit liv. Jeg husker, du og Nuka rendte rundt efter hundene. Din far var altid lige hælende. Du fik aldrig lov til at løbe særlig langt. I modsætning til mine forældre, som lod mig stikke af i tusmørke. Inuk løfter sin øl fra bordet. Sådan er det at være den fjerde rækken. Aviana ler. Hendes klukkende latter spreder sig over bordet og smitter os andre. Claudia betragter hende med et kærligt og varmt blik. En stærk efterligning af den beundring, der strømmer fra mine øjne. Hver en bevægelse fra Aviana er yndefuld og rolig. Hun tager sig tid til at være til stede. Hendes vejrtrækning er balanceret og langsom. Hun siger ikke et ord, men hun fylder hele rummet. Min sårbarhed søger hendes trøst. Som en frelser sidder hun i magelig form og nyder sit selskab, sin mad og sit liv. Resten af aftenen drager min opmærksomhed mod Nukas mor. Min nøje observation af hendes flydende og fredelige bevægelser stikker til min usikkerhed og vækker en grim misundelse i mig. I modsætning til min mors primitive indretning af en skovhytte, bor Nukas forældre med hvide papvægge, linoleumsgulv og et opmagasineret køkken med elektroniske hvidevarer. Intet ved deres indretning måler sig med den sindsro, Nukas mor bringer. Til trods for den almengængse indretning, føles dette hus mere som mit hjem. For det er ikke rummene, møblerne eller væggene, der byder mig ind. Det er familien. Det er livet i billederne på væggen. Det er historien bag brændemærket i bordpladen. Det er slitagen i det hjemmestrikkede tæppe langs sofaryggen. Alt bag disse 4 vægge udgør et hjem, og Aviana er kernen. Mætheden sværmer omkring bordet, og i et kort øjeblik sidder vi alle i stilhed og slår maver. Aviana rejser sig og rydder bordet. Claudia rækker hende sin tallerken. Tak for mad. Det var virkelig lækkert. Jeg rejser mig og sætter mit service på køkkenbordet. Aviana siger ikke et ord, men sender mig et stille smil. Nuka, Claudia og Inuk rykker ned i sofaen, mens Aviana og jeg fortsætter oprydningen. Vandet løber ned ad tallerkenen og skyller små striber gennem den mørke sovs. Hele mit væsen omfavnes af salighed, bare ved at observere Aviana vaske op. Hun stryger en klud hen over den blanke overflade. Hun kærtegner porcelænet med sæbe og vand for at fjerne de sidste rester. Jeg tager imod den pletfri tallerken. I nænsomme træk tørrer jeg hver en dråbe med viskestykket i min hånd. Jeg bevæger min hånd med samme rolige tempo som Aviana. Jeg tager min tid og stiller servicen ved siden af mig. Ikke et eneste klirr fra porcelæn eller glas. Ikke et eneste dunk fra skuffer og låger. Ikke en lyd runger gennem køkkenet. Gennem hele opvasken hører jeg kun min egen vejrtrækning i samme rytme som Avianas. Jeg glemmer alt om tid og sted. Jeg glemmer, at jeg kun lige har mødt Nukas mor, og kun for et par timer siden trådte ind i hendes hjem. De første 5 leveår af mit liv fejredes julen med denne familie, men jeg husker intet af det. Jeg husker ikke min mor. Jeg husker ikke løbeturen med Nuka og hundene. Alligevel reagerer min krop på trygheden i nabohuset som en genkendelse. Som om jeg er vendt hjem. Aputsiak og Nuka fandt hinanden hvert år. De var uadskillelige. Inuks stemme bølger gennem køkkenet fra stuen. Jeg spidser ører som en hund, der opfanger lyde i natten. Nuka kaldte dem smeltede snefnuk, fordi de forsvandt lige så hurtigt, som de dukkede op. De? Aputsiak og hendes forældre. Så du kendte hendes mor?
Inuk rømmer sig, som om tanken om min mor giver ham en klump i halsen. Aviana sætter kopper på køkkenbordet og starter kaffebrygningen. Det kogende vand bobler og bruser. Det drukner lyden af Inuks stemme. Jeg griber fat om koppernes hanke og går ind i stuen. Til sidst så vi hende næsten ikke. Kopperne klirrer mod hinanden, mens jeg stiller dem på stuebordet. Inuks øjne hviler på mig. Hans blik er så umodigt. Den blanke overflade holder på noget usagt. Min mor forbliver en stor gåde. En hemmelighed, der holdes skjult for mig. Min læbe kryber ind mellem mine tænder. Et strejf varmer mine skuldre. Aviana sniger sig forbi mig. Hun ser forsigtigt på mig, og selv uden at smile mærker jeg omsorgen fra hendes blotte tilstedeværelse smelte ubehaget væk. Jeg tager imod den varme kop kaffe, som Aviana rækker mig, og sætter mig i sofaen. Claudias øjne følger mig. Hendes bryn trykker sammen i panden. Jeg smiler til hende og løfter koppen til min mund. Jeg lader varmen og duften omfavne mig, men smager ikke på den sorte, mælkeløse væske. Claudias stramme ansigt smelter, da hun ser over på Inuk. Hvad mener du med, at de ikke så hende? Inuk læner sig tilbage i lænestolen. Den gamle stol knirker under hans vægt. Aviana og Inuk udveksler en lydløs samtale med deres blikke. Nuka læner sig ind over sofabordet og skænker sig selv mere kaffe. Hun havde meget svært ved polarnatten. Det blev værre og værre hvert år. Den sidste december kunne hun ikke komme ud af huset. Du og din far holdt jul med os uden hende. Det blev vores sidste jul sammen. Aviana kaster ud med sine hænder. I et verbalt brøl overfalder hun Inuk. Mine øjne spærrer op. Avianas skrappende stemme disharmonerer med hendes beroligende væsen. Nuka ser skiftevis på mig og hendes forældre, som højlydt diskuterer foran os. Sproget er utydeligt og uforståeligt, men alligevel ved jeg, hvad Aviana frabeder Inuk at fortælle mig. Så bliver der stille. Aviana og Inuk ser hinanden dybt i øjnene. Avianas vejrtrækning er rolig igen. Inuk nikker forsigtigt med hovedet. Et anerkendende nederlag. Hans mund klapper sammen. De vender sig begge mod mig. Min krop dirrer, så kaffen skvulper i min kop. Alle øjne prikker mod min hud. Afventende. Undersøgende. I stilhed betragter de mig som en ustabil bombe tæt på at eksplodere. Min hals snor sig sammen. Luften er tyk og klam omkring mig. Alt, hvad der bliver usagt omkring os, fryser mit blod til is og forvandler mine årer til en gletsjer. Min mor forlod ikke min far efter skilsmissen. Der var slet ingen skilsmisse. Mor forlod os juleaften. Den sidste juleaften i Grønland. Alle brikker falder på plads i mig nu. Far skærmede mig fra sandheden. Sandheden er, at jeg er forældreløs. Nu kan stemmen bryder isen i mig. Hvis I har lyst, kan I holde jul med os i år. Claudias fingre snor sig om mine. Det kunne da være hyggeligt. Min nakke er stiv, men alligevel formår jeg at nikke med hovedet. For få minutter siden følte jeg mig sikker her, som var det mit hjem. Nu er det inficeret af min mors ånd. Spøgelset kravler på væggen og kaster skygger ud i krone. Halve sandheder og skjulte beretninger får skyggerne til at vokse. Snart omsluttes endnu et hjem af mors hjemsøgende ånd. Kastes rundt, vildfaren, hvirvler, kolliderende klumper,